Hej alle sammen igen, Sheepmilk her. Vi skulle sådan bare lave noget Sheepmilk i dag. Men jeg kan ikke finde Rasmus. Det er som om han er smidt den helt væk. Jeg går lige rundt i huset og leder efter ham. Jeg tror kraftedeme med is. Skal jeg ved, fucking idiot, mand. Hvad laver han derinde? Hej! Det var lige lidt kokket der. Og altid dig med det kommer. Som jeg så før, så skulle vi bare lige have lidt kakao. Det var ikke noget. Og ja, vi står lukket ind i et skab. Ja, et skab. Det er fucking awesome. Hey! Nej! Godt så. Ja. Nej, kakao, har ikke det? Nej. Nej, okay. Eskild, han er lige flyttet til skole i dag. Det har jeg. Og jeg har flyttet over på Amning-skole, som han også går på. Ja, det er mig. Hvad kommer næste? Og det resulterer sig i, at der kommer meget mere Sheepmilk. Meget mere! Sheepmilk! Hvor er det skønt igen, du har. Nej. Han skider helt vildt. Nej, det er ikke så, fordi at der var ikke noget luftcenter. Men det gør sådan, at der kommer meget mere Sheepmilk. Og nu vil vi så gå ud, og så vil vi fortælle noget mere om, hvad vi har lavet tidligere i dag. Skynd dig væk, skabdørsholder. Ja. Nej, du skal ikke tage op, til Nej, det er dumt. Så kan min computer lige stå. Så er vi ude. Eller jeg er. Hey! Så her. Lukker vi der. Nej, det er koldt herinde på det her private sted. Men meget mere Sheepmilk fremover. Ja. Og det er jo kun dejligt for alle parter. Ja. Det bliver awesome. Det bliver fantastisk. Skal vi lige give sådan en lille appetizer? Altså et lille hint om, hvad der vil komme. Ja. Men dernede så vil vi lave noget med noget slow motion. Ja, slow motion. Vi vil sige slow motion, det er det vi vil sige, og så vil vi sige walking. Slow motion og walk. Slow motion og walk. Mere vil vi faktisk ikke sige. Så da vi var på vej til købmanden for at købe alle de ting, der skal bruges til den her video. Og den intro, vi har set. Ja. Så optager vi lige noget mere, som vi faktisk lige vil vise jer nu. Og hvad skal du se? Wow! Superman springe! Hey, okay, hvordan synes du så om? Det var ham, der blev smadret ned ad bjerg. Det var et bjerg lige. Et bjerg! Og nu vil vi bare lige sige noget rigtig sjovt. I kan se mit hår, det er sat op. Det er fordi, at jeg endnu ikke har fået mælk i hovedet. Introen er ikke blevet lavet endnu. Så det er ikke sket for mig nu. Jeg har ikke fået mælk. Hvordan? Eller er det bare lavet i går, så han kunne nå at gå i bad? Det ved vi ikke, men det finder vi snart ud af. Fordi at nu vil vi sige farvel, og lige der var en masse nyheder. Ja. Så ja, det var vel egentlig det. Så vi siger farvel.